en landingsbane på taget. Det er skidtårligt, tror jeg. Det er da irriterende, at vi ikke har fået at vide, hvor det er. Man kan jo ikke til. Kan vi ikke til sygehuset der, hvor det ikke var? Nej, det gider jeg ikke med. Nej, det er så. Jeg er Peters kæreste. Nej, jeg er Peters stigermamma. Så hele dagen i går gik man meldinger frem og tilbage. Og så kom han hjem, så skulle han hjem, og så skulle han til Herlev, og så var der tale om Gentofte. Og vi ved ikke, om man lander en Kastrup eller et Herlev. Jeg har været det med. Tak for informationen. Tak for informationen. Min mor kan selvfølgelig godt se rigtig, så hun prøver at ringe til det svenske sygehus, hvor Peter er overflyttet fra, for at høre, hvornår han eventuelt lander i Danmark med helikopteren. Ja, hej, mit navn er Charlotte. Jeg ringer fra Danmark. I har haft min svigersøn liggende, Peter Birk. Yes, of course, you have my son-in-law, Peter Birk. Yeah, you know at what time he will be in Denmark? No, but he